ikke til at bære, at det her involverer tre børn. TV2 News. Først 24 timer i døgnet. Jamen, velkommen tilbage, hr. Holmes. Vi har kigget lidt på det konsulentfirma. Du udfører opklaringsopgaver for politiet, men på trods af en succesrate på 100% er din virksomhed ikke rentabel. Har du overvejet, at du kan nedbringe dine rejseudgifter ved udelukkende at fokusere på det engelske hjemmemarked? Du kan også vælge i højere grad at fokusere på lønsomme opklaringsopgaver. Ja, eller du kan foretage en såkaldt sale og lease back, hvor du afhænder dine driftsmidler og så leaser dem i stedet for, og derved så frigør du kapital. Der er også muligheden for, at du udnytter potentialet i dit meget stærke brand kommercielt til spillefilm, kriminalbøger eller andet merchandise. Fremtidens energiforsyning er fuld af spændende muligheder. Solenergi, bølgeenergi og især vindenergi. Derfor har Experimentarium og Dong Energy sammen lavet en udstilling, der sætter fokus på morgendagens mange forskellige energikilder. Udstillingen og det tilhørende undervisningsmateriale giver et indblik i, hvordan vi fremover kan producere klimavenlig og stabil energi til det moderne samfund. Vi siger velkommen til de næste generationer af danske ingeniører og alle andre interesserede. Dong Energy. Energi i forandring. Er du EasyFleets nye sales manager, der kan udvikle B2B-segmentet og være med til at løfte EasyFleet til den mest innovative og foretrukne virksomhed inden for leasing og outsourcing af biler? Har du brancheerfaring og evner til at gå forrest og skabe resultater? Så se mere på mercuriurval.dk. Mercuriurval, fordi mennesker betyder alt. Der er nogen, der tvivler på hinanden, mens andre tvivler på langt de fleste. Og langt de fleste har prøvet at tvivle på sig selv. En er i tvivl, om han lever i det rigtige land. En anden tvivler, om det er i den rigtige krop. Og nogen lever af at bringe dig i tvivl. Tvivlen kan handle om meningen med det hele. Eller måske bare om, hvad hun egentlig mener. Der er meget, der kan bringe dig i tvivl. Men hos Realkredit Danmark arbejder de for, at Realkredit ikke behøver at gøre det. At få værdi for virksomhedens penge drejer sig ikke om at spare, men om at se på, hvad I får for dem, I bruger. Så i stedet for at bruge for mange kræfter på at finde ud af, hvad der kan undværes, er det måske bedre at se på, hvad der skal til. Hos os får I det, I behøver, og vi gør det, der skal til for at holde hjulene i gang. Også når det brænder på. 73% af alle danske virksomheder er kunder hos os, fordi de har en forretning, der skal køre. Og nu